Det vi kan høre, det er, at der kommer 3 ambulancer, eller i hvert fald 3 udrykningskøretøjer ret hurtigt efter hinanden, og at lyden er ret intens. Men vi havde jo heller ikke nogen anelse om, hvad der kunne være sket. Det var lige her på JB Vindsløvsvej i Odense, at medicinstuderende Morten Steen Hansen han sad til eksamen. Og normalt, når Morten han er til eksamen, så hører han tit ambulancer fra netop den her vej. Men lige netop fredag den 16. marts 2012 var der noget, der ikke helt var, som det plejede at være. Normalt, når vi sidder der til eksamen, så kan vi jo sagtens høre, når ambulancen kommer forbi. Men den her gang, der var det bare meget intenst og meget tæt på. Og der tænkte man godt nok kort over det, fordi selvom man sidder til eksamen, det var godt nok utroligt så meget, de kørte af. Her der er det jo som om, at lyden den bliver ved med at være det samme sted. Og det er jo så fordi, at den psykiatriske afdeling ligger jo nærmest lige ved siden af, hvor vi var til eksamen. Det var her på afdeling P, at knivdramaet det udspillede sig. Og lige over på den anden side, nummer 19, der sad Morten Steen Hansen til eksamen. Det var ikke sådan, at der bredte sig en uro inde i eksamenslokalet overhovedet. Men vi havde jo heller ikke nogen anelse om, hvad der kunne være sket. Så der var ikke rigtig sådan de store reaktioner. De vagter, vi har, de sidder jo gerne og drikker en kop kaffe og læser ude og hjemme, og det fortsatte de jo egentlig med. Selvom de i princippet godt kunne have set, at det var over på den psykiatriske afdeling, at de samlede sig. Men det kan de studerende ikke, fordi vi sidder med ryggen til. I hvert fald det inde i det lokale, hvor jeg var. Og jeg havde egentlig været færdig omkring 10:30. Og så går vi ud, så prøver vi lige at kigge derover, og så kan vi se, at der står jo pressefolk, og der er politibiler, ambulancer, lægebiler og alt muligt. Der går det sådan langsomt op for en, at der faktisk måske er en lidt alvorlig situation. Jeg synes, jeg var meget fattet. Man når egentlig ikke at tænke så meget andet, end at man bliver bare ekstremt overrasket. Fordi det tror man egentlig ikke kan ske her i Odense. Så det var sådan en overraskelse og en lille smule uvidenhed også, fordi man vidste jo ikke rigtigt, hvad der var sket, om der var sket noget, og hvor alvorligt det egentlig var. Så man havde sådan en mærkelig følelse egentlig. Men selvfølgelig lige efter det var sket, så tænkte man derover, at det kan vide, om det kan ske igen. Men når man så har haft tid til at reflektere over det, så synes jeg ikke, det er ikke noget, der skræmmer en. Tværtimod kan man sige, nu kommer der så opmærksomhed på, at man skal kigge ekstra godt efter, når der kommer sådan en type patienter ind. Så på en eller anden måde kan man vel føle sig mere sikker.